Bonnier har fået en majoritet i firmaet. Hvordan kom det i stand? Det har været en lang proces undervejs. Vi har længe søgt efter en strategisk partner, der kan få os med ud over landets grænser. Og Bonnier Business Press faldt vores valg på, fordi de er stærke og ude i mange markeder. Og så de er meget innovative og nogle virkelig dygtige, kompetente mennesker. Så det føler vi os meget trygge ved at gå videre med dem. De kan tilbyde, at de har rigtig store muskler. Vi kan komme hurtigere ud over landets grænser med dem, og vi kan komme ind i Sverige, som vi rigtig gerne vil, med vores digitale platform. Og de er bare bredere repræsenteret i Nordeuropa, sådan generelt inden for B2B-markedet, som vi også har overvejet lidt, end hvad danske spillere kunne tilbyde. Så derfor valgte vi Bonnier Business Press.